Hej, du har trykket play på en video om energiforbrug og energibehov. Og det kan jeg godt forstå, for det er nemlig to helt basale begreber, som er vigtige, hvis du skal arbejde med patienter eller borgere, som har problemer med at indtage den rette mængde energi, altså i form af mad. Og dem er der rigtig mange af. Syge mennesker de kan have mange udfordringer, som f.eks. hæmmer deres appetit, så de spiser for lidt. I videoen her kommer du til at lære en masse om menneskers forbrug af energi og behov for energi. Og i løbet af videoen kommer jeg ind på begreber som basalstofskifte og hvilestofskifte, arbejdsstofskifte og kostens termogene effekt, som er de tre overordnede kategorier, vi bruger energi på, og som er vigtige, når man skal vurdere en persons energiforbrug. Og til at vurdere personers energiforbrug kan man bruge matematiske metoder. Man kan fx bruge Henrys formel eller Harris-Benedict-formlen, så dem skal vi også se på. I begge tilfælde har vi behov for den såkaldte PAL-værdi til at udregne det samlede forbrug af energi, så den kommer du også til at lære om. Og sidst men ikke mindst, skal vi også se på begrebet om energibalance. Med det på plads tager jeg nu hul på det første emne, og vi starter med at se helt overordnet på, hvad energiforbrug er.